Nå ja, okay. Okay, kig ind på det. Hvad hedder de? Airline terminal number 2. Airline terminal number 1. The next stop, sir. Airline terminal number 2. Jeg siger, nu drejer jeg tog. Det er ikke det, du er ikke det. Så har vi den røde kasket. Han er der. Nick og Jay i Las Vegas. Sådan. Så tager vi lige Anders, du er på bedre, ser fint ud. Jeg tager lige terminal 2 hen.
Er I oppe i en loop? Ja, vi har været oppe i en loop. Thank you.
Er der langt ned, Anders? Le French? Le French? Der er langt ned. Der er hamrende langt ned. Jeg glemte langt ned. Monkey jump. Free of charge. Temporary closed. Er der svedt, mand. Ja. Ja. Man kan jo altså godt forstå, hvorfor de kan fange ham der Osama Bin Laden, ikke?
Thank you.
Hvad så? Kommer de bundne udklædt? Nå, okay.
Andersen. Andersen, hvis du kan høre mig, så vink. Det ringer godt. Ej, hvor er det godt, Kim. Tak. Ej, det er godt nok det. Yeah. You have yours. Most of the years I could always go. No, it's just white. Thank you.
Det er ånden. Vi tager den. Vi går på første. Jeg er så fascineret af juletræet. Det vil sige, at de er kunstige, Annette, de der, vi så derinde. Ja. Og så tænder jeg simpelthen stikkontakt, og så er der lyset. Ja, ja. Det er bare kort ærme. Der er nogle af dem, der er på pinden. Har de kort ærme på? Ja. Nogle af dem har. Der er jo nogle af dem, der er sjovsbrugere på vores etage. Andersen, du må altså ikke køre ud, hvad? Hvorfor ikke? Nå, jeg står deroppe. Nå, for helvede. Fordi at du må først køre, når der er grøn pil. Nå, for helvede. Så skynder de sig. Prøv lige at læse det, der står deroppe, Anders. Hvorhen? Kan du se, hvor sker den der? Nå, det er amerikanske regler. Fuck dem. Okay. That's very nice. Vi bliver lige enige om, at den hedder Las Vegas Boulevard. Det kan ikke gøre. Det har det da ikke. Det er faktisk tålmodigt. Det er ikke særlig svaret. Now we are going down the strip. Jamen det må være hende foran, ikke? Der kommer en det CSI. Der kommer noget udrykning. Nogen, der kan se? Hvor? Den væltede, eller var derhen. Den væltede derhen, okay. Vi er der bitte stort, og vi kan køre lidt videre. Og det nære lys der. Du snakker en ting, ja. Ja, det er for det, der skal med i mikrofonen. Sådan, det er det, vi lige præcis nu. Ind på Caesars nu? Ja. Vi kører på Caesars nu. Så kommer det gang til at herhen. Hvorfor gentager det til? Og det er for det, der kommer med i mikrofonen. Nej, se, nu kommer det, tror jeg. Hvor fanden er det? Der! Nej! Se Christmas tree i alle slags farver. Ej, hvor er det flot. Og det må så sige så. Ej, hvor er det flot. Det er på sådan rødt. Ja, ja. Typisk amerikansk, skal til rundt. Hvidt. Blomt. Det er Union Colors. Jeg har lovet på arbejde, at de vil. Jamen, jeg kan godt lave det her om til billederne. Nå, du skal jo ikke sidde og se sådan en 4-timers video. Nej, den bliver også kun på træen her. Men jeg er nødt til at have en større computer.
Hvad er det? Og vi kan se. Ej, nu går du lige foran mit fjernsynsapparat. Se, nu skal jeg starte helt forfra. Og redigere og skille noget. Ej, hvor stort.